leve. Du skal skilles. Og det er ikke det værste, det, hvis jeg må sige det sådan. Det her er en klassisk strategi for at fratage dig forældremyndigheden af din datter. Det kunne Olivia ikke finde på. Normalt skal der gå... Nej, det kan hun ikke. Olivia kunne ikke finde på det her. Nej. Men normalt skal der gå et halvt år fra separation til skilsmisse. Men din arrest har skabt det, man kalder en særegnet omstændighed. Det betyder, at hun kan begære en hurtig skilsmisse og i sidste ende få den fulde forældremyndighed. Okay, jeg skal lige... Hvis forholdene vurderes som potentielt traumatiske for barnet, så bortfalder skyldspørgsmålet, og forældremyndigheden tilfælder moren. Ja, hvad? Hvordan kan det her hovedet så gøre? Du er far, Leo. Du har ingen rettigheder.